Hvad så? Okay, det pumper lidt. Så ja, og vi er i gang med at kende til enden. Ja, vi er i gang med at blive angrebet. Jeg tror, vi bliver angrebet af enden. Har våben med. Har våben med. Ja, vi står klar. Vi er over. Vi ses, når vi er ved enden. Vi er. Det går mig op. Så vi prøver at gå ind i midten. Den bliver mus. Den bliver mus. Ej. Ja. En fod. Og man skal bare ikke sætte sin fod. Ej, vi kan holde op af mig. Okay, lad være med at slås. Vil du prøve? Nå, prøv at se den der. Prøv at se, det er den der brække benet. Ja, den skal vi give respekt. Brække benet. Han er køgt. Ja. Det er sygt. Det er fuldstændig crazy.